Prøv at slappe af i øjenlågene. Og mærk, når det spænder i øjenlågene, så prøv at slappe af i de øjenlåg. Hjælper. Alle bekymringer, alt hvad der er, problemer og alt, lægges til side. Forestil jer, at I ligger i jeres egen have. Til mig i løbet af dagen og bestille. Det kan være, vi vil gerne have noget rock. Vi skal bruge noget rock, fordi vi skal falde. Eller vi vil gerne bruge noget balletmusik, fordi vi skal op og stå på tær. Eller hvad som helst. Eller jeg kunne godt tænke mig at være med til at lave musikken til noget af det, der foregår på scenen. Og man ved jo ikke, hvad der foregår på scenen, i og med, at det bliver lavet af nogle andre. Så den mulighed er der også. Hannibal.